Hello đại đấy. À, cái bên present thẻ ra thính thẻ ra ép phim mà xong hết tài lưu vu cuốn trắc xong đi đi về mẹ ô xong lê bè đấy ăn lê bu là school là xong công bài lết thìn restaurant nữa so cái bên già nè ô hề ra phải ra hẹn nè xong bên present thẻ ra hẹn nét đại rất bùn đúc và su hi hi dạ dạ ok xong như vết át để vết thì mà xong hết là lù bu cung trắc và gì vậy và để ra mà jamen vi laver møbler og inventar indretninger til professionelle. Professionelle? Ja. Med møbler, at møbler til en restaurant? Ja. For eksempel kan du vise noen som for eksempel er det bare små gruppe møbler eller store også? Det er jo op til hvilken restaurant det er. Det er her individuelle løsninger. Så man finder noget, man kan lide, og så kan man få det i den form, man gerne vil have. Okay. Så hvis du vil have et bord, der er 60, altså 60x60, så laver vi et bord, der er 60x60. Så det er individuelle løsninger til restauranter. Det vil sige, at man så bestiller, at man ønsker, hvor stor størrelse er, så der er lager, at du lager størrelse. Ja, så det er det, vi lever af. Okay, så kan vi se. Ja, så er det, der kan se her. Det er sin. Og så der er bo, det er. Det er veldig flot, og så der er lavet, der er interiøret her også? Individuel dekoration. Okay. Flot, ja. Og så er det veldig gammeldagt og klassisk, veldig fint. Ja, og det er laminat også. Vi har sett flere restaurant, som har lignende sådan ja. Ja. Men de kan så laves efter mål. Altså, man har en speciel mål på det, så kan vi lave en bænk, der passer til det mål. En speciel, Så man kan vælge forskellige, som sin type og farge. Ja. Så det er meget individuelt. Du vanligvis, hvor hvor lenge som når man bestiller, hvor lenge det kommer? Hvor lenge sitter? 6 og 8 uger skal man regne med, fra man bestiller til, at man kan få varen. Er der mange forretning eller restaurant i Norge, som har bestilt restaurant? Ja, vi har handlet længe med Norge, så det har jeg. Så det har garanti og så der. Ja. Selvfølgelig. Ja. Det er fint. Ja. Lobo. Vi kan se det på Lobo. Ja. Ja. Lobo kontrakt, møble, inventar, inventning. Lobo. Ja. Veldig fint. Wow. Det er kjempefint da. Det er til rullemøbler. Jeg kan se at jeg sitter på bordet, så det er veldig behagelig. Se her.